Så velkommen til de... Jeg skal da ikke ud blive gamle. Velkommen. Og jeg håber, at I bliver glade, og I sidder og ser lidt sure ud, som vi gør lige nu. I er nok tvangsudskrevne, men I bliver lykkelige, når I går fra. Velkommen. Ja, jeg har fået lov at åbne valget. Er min mikrofon okay? Kan du, hvad jeg siger? Det er super. Jeg er blevet opfordret til at starte med at fortælle, hvad demokrati betyder for mig. Og der tænker jeg på, at da jeg var lille, sagde min far altid til mig, Sara, demokrati, det er, hvordan flertallet behandler mindretallet. Og jeg forstod ikke en skid. Fordi for mig, det var flertallet, mindretallet, og jeg vidste bare noget, at man skulle ind på en skole og stemme om et eller andet. Men så sidste år, så havde jeg en oplevelse, hvor jeg selv oplevede det her med at være mindretallet og mærke det på egen krop, hvad det vil sige at blive taget med af flertallet. Jeg var i Sydamerika og havde på det her tidspunkt rejst rundt i 9 måneder alene, og havde fundet en gruppe, som vi fandt ud af, at vi skulle gå op i nogle bjerge sammen. Og det var utrolig lettet, fordi jeg havde været så meget alene på den her rejse, og endelig hørte jeg ligesom til i en gruppe, tænkte jeg. Og vi går der, og jeg er enormt optaget af bjergene, og tager billeder og samler sten, og jeg sakker hele tiden bagud. Og så jeg må løbe for at komme op på siden af de andre. Og så på siden, så sakker jeg så langt bagud, at jeg ikke kan se de andre. Og jeg begynder igen at smålunde, men jeg kan ikke se dem. Og jeg bliver rigtig ked af det, for jeg tænker, nej, men det her det er endnu en gang en illustration af, at jeg er alene, og jeg ikke kan til nogen steder, og de andre det er jo bare fortsat, fordi jeg er ikke nødvendig for den her gruppe. Og pludselig så drejer jeg mit hjørne, og så sidder de alle sammen og venter på mig. Og jeg begynder bare at tude, fordi jamen tak, fordi I venter på mig, siger jeg, men jamen selvfølgelig gør vi det selv, det gør man jo. Og det var for mig en illustration af, at jeg var ikke nødvendig i den her gruppe. De kunne sagtens være gået hjem, og jeg kunne have gået deroppe i bjergene og fundet hjem, mens det var blevet mørkt og alt muligt alene. Men bare i kraft af, at jeg var der, så var jeg med. Og der tænker jeg i hvert fald, at det er jo sådan det demokratiet, at vi skal have alle med. Og det, som jeg nu skal snakke om, det er det her med de unge, og unge faktisk, som jo sidder her, og unges valgdeltagelse generelt. Jeg har været ude at lave en undersøgelse, hvor jeg har snakket med 80 unge på 5 forskellige uddannelser, videregående uddannelser, HF, gymnasie, produktionsskole, 10. klasse og sådan nogle forskellige ting. Og det vil jeg så fortælle om. Og jeg kan løfte sløret så meget til at starte med at sige, at så vidt jeg er orienteret, så føler unge sig ikke ansvarlige for at gå ind i politik. For eksempel kan jeg huske, at der var en ung pige, der sagde til mig, jeg spurgte, om hun kunne finde på at stemme til det næste kommunalvalg. Jo, det kunne da godt være, hvis det var, at politikerne kunne gøre hende interesseret i politik. Og det for mig er en illustration af det her med, at for mange unge, så ser de ikke det som deres eget ansvar at opsøge politikere, politik, viden omkring politik. Det er politikernes ansvar at komme ud til dem, fordi sådan er det jo med det meste information i dag, det bliver bare leveret til os lige ind i døren, lige igennem Facebook, eller hvad det kan være. Så jeg vil tage udgangspunkt i, hvad det er, at de her unge mennesker fortalte mig, og så vil jeg også perspektivere til nogle generelle tendenser, som jeg ser, de unge de står overfor i forhold til, eller nogle udfordringer, som de unge har i dag. Og ligesom sammenligne, hvad kan det så være, at det gør, at det kan være svært at engagere sig i politik. Og jeg vil komme ind på navnlig 2 begreber. Det ene det er vedkommenhed, og det andet er identifikation, som jeg mener er nøglebegreber i forhold til at forstå, hvordan nogen tænker omkring politik. Som sagt, så var jeg rundt og snakkede med 80 forskellige unge på meget 5 forskellige uddannelsesretninger. Og noget af det, der slog mig, det var, hvor forskellige unge mennesker er. Og vi kan have en tendens til at generalisere utrolig meget omkring både unge og ældre. Det hedder bare unge og ældre. Men der er ikke noget, der hedder voksengruppen, for vi er jo godt klar over, at voksne mennesker er meget forskellige. Og lige så forskellige er unge mennesker og ældre mennesker. Så jeg vil jo alligevel prøve at generalisere lidt, men der kan jo sagtens være især mange af jer unge, der sidder og tænker, det kan jeg slet ikke genkende til, og så laver jeg bare den der ind og den ene og ud af den anden side, fordi at det kan jo være, at det her slet ikke passer med jer. Men det jeg vil sige generelt om unge i dag, det er, at
vokser unge op i en verden, som er præget af, at der tilsyneladende ikke er noget, der på forhånd er givet. Altså i forhold til gamle dage for 100 år siden, hvor at, jamen, så overtog du gården efter din far, eller hvis han var tømmer, så blev du også tømmer, og hvis du var kvinde, skulle du bare finde et godt parti og få nogle børn, og der var nogle meget faste rammer for, hvordan man opfyldte kravene som en god borger og som et godt menneske. Der var religion, og der var alle de her stavnsbånd, som der var for rigtig lang tid siden, men der var nogle helt faste rammer for, hvad du skulle gøre. I dag kan du være født i en smørhusledere, og bo i Tokyo, og du kan blive gift med en mand og en kvinde, og du kan lade være med at blive gift, og det handler egentlig bare om at gøre, hvad der føles rigtigt for en selv. Og det kræver så, at man ved, hvad man selv er. Og det er jo heller ikke sådan, så at de valg, vi træffer, ikke har betydning. Fordi det har har rigtig stor betydning. Der er rigtig høje krav til de valg, vi træffer i dag, men de skal hele tiden måles op mod, hvad der er rigtigt for os selv. Så på den måde så bliver ungdommen sådan en lang, eksperimenterende periode, hvor at man kan udforske, hvem man egentlig selv er, og hvad man selv kan og vil, og alle de her ting. Og den er jo meget, altså det har unge jo altid gjort, det kan I jo også, som måske ikke er unge længere, også ikke genkende til fra jeres ungdom, men ungdommen er bare blevet udvidet med i hvert fald 20 år fra den gang. Min oldefar, han var barn. Altså jeg har fået at vide, hvordan han blev sparket ud som 13-årig, så skulle han ud at tjene. Og så kunne han ikke forvente sig at blive støttet af sine forældre, men han skulle selv tage ansvar for sit eget liv. I dag, der snakker man om at være ung, til man er 35. Så man har lige fået 20 år foræret oven i sin ungdom og sin tid til at eksperimentere med, hvem man selv er. Og jeg vil sige, at jeg synes, at de unge de håndterer den her opgave rigtig godt. Altså, som min oplevelse af unge i dag, det er, at de er meget opsøgende, ny viden, nye muligheder, og de er meget engagerede i deres omverden. Men, skulle jeg så til at sige, det er så der, hvor det her med vedkommenhed kommer ind. Fordi det er rigtig vigtigt for de unge, at det er vedkommende, det de engagerer sig i. De skal altså kunne se, hvordan det, de er med til at udvikle dem selv som mennesker. Nu kan man sige, okay, jeg går til fodbold, måske det ikke udvikler mig, men jeg kan godt se, hvordan at det her det er godt for mig at være med til det her. Så altså, de unge arbejder ikke frivilligt, fordi at de føler, de har ansvar for at hjælpe dem, der er bedre stillet end sig selv. Igen, jeg snakker generelt. Men mere fordi, at de kan hjælpe, de kan give dem selv nogle kompetencer, de kan selv lære af det her arbejde og sådan nogle ting. Og for de unge, der virker politik dybt uvedkommende. Fordi politik, det er sådan noget inde på Christiansborg, hvor der regner en masse mennesker med kedeligt tøj, de er også lidt gamle, rundt mellem hinanden og snakker om ting, som man ikke forstår. Og de unge har svært ved at adskille politikerne fra alle de andre tv-stjerner, de ser, som er meget sjovere og meget flottere og alt muligt i de andre programmer. Det er ligesom om, at politik det er bare noget, man ser på tv. Og de unge kan slet ikke se sig selv i den verden. Det bliver en uvedkommende verden. De kan ikke se koblingen mellem det liv, de lever, og så det, som politikerne snakker om. Og med kommunalpolitik, der er det endnu værre. Kommunalpolitik, det er sådan noget med plancher med hoveder på, som hænger lige pludselig i gadebilleder og på gadelys og sådan nogle ting. Og de ved ikke, hvad de forskellige mennesker står for, hvad det overhovedet har betydning, hvem de stemmer på. Og i virkeligheden så er det måske også mest sådan noget med SU og sådan noget, der bekymrer mange unge mennesker, og det får de alligevel, uanset hvem de stemmer på til kommunalvalget. Det andet, jeg vil snakke om, det er det her med identifikation. At lige så optaget som unge er af sig selv, lige så optaget er de også af andre mennesker. Det er jo meget optaget i dag af at forstå hinanden og forstå, hvorfor vi gør, som vi gør. Og det er jo, vi bruger hinandens historier til at spejle sig selv i og blive klar over, hvem det selv er. Altså på Facebook, når man ser et billede af nogen har lagt noget op, så kan man ligesom måle værdien i sit eget liv i forhold til det, man ser i de andres liv. Og de måler også hinanden ud fra hinandens evne til at være autentiske. Altså hinandens evne til at være sig selv. Fordi når man er sig selv,
så er man jo også sårbar over for hinanden. Og det her med at turde være sårbar over for hinanden, det kommunikerer en vis lighed. Og det er jo noget, som den danske kultur er gennemsyret af lige siden, altså Grundtvig og Luther og alle dem her. Den her protestantiske tanke med, at vi alle sammen er lige, og vi alle sammen er lige meget værd. Og det er jo også det, der er blevet taget op af 60'erne af det studenteroprøret, som måske nogle af jer har været med i, med at afskaffe aktiviteterne. Man kan ikke bare sidde på en post, fordi man har et særligt navn. Nej, vi ved, hvad står du egentlig for? Hvem er du egentlig som menneske? Og i dag er vores samfund måske gennemsyret af det på den. Det kan vi se gennem reality-tv, selvom der er måske mange, der forkaster det som dårlig fjernsyn, så viser det en tendens med, at vi vil om bag kulisserne. Vi vil ikke bare se forkromede billeder af mennesker, der ser godt ud på en rød løber. Vi vil også se de ting, som vi selv kan genkende, de ting, som er svære i hinandens liv. Men man kan kalde det X-faktor-mentalitet, og det kan godt være, at du kan synge og danse og alt muligt, men hvem er du egentlig? Vi interesserer os ikke bare for folk i kraft af det, som folk kan og siger, og det her, men mere hvem de er. Og det er altså noget, som de unge, de er vokset op i den her verden, hvor det er sådan i dag. Og på den måde, så bliver politikere enormt. De unge kan ikke identificere sig med politikerne. De kan ikke se politikernes styrke og politikernes svaghed. De kan ikke genkende sig selv i politikerne. Og det, der er med at kunne identificere sig med nogen, det er jo det her med at kunne genkende sig selv i et andet menneske og genkende det andet menneske i sig selv. Og på den måde, så bliver man ligesom, så kan man se verden gennem det her menneskes perspektiv. Og de kan ikke se verden gennem politikernes perspektiv, for de kan ikke mærke politikerne som mennesker, så de mister den her følelse af, at vi har noget til fælles. Og på den måde, så bliver politikerne utroværdige, og de unge mister tillid til dem, og mister engagement i det, som politikerne snakker om. Så hvad kan man så gøre? Fordi det lyder lidt svært. Det lyder lidt ligesom om, at politikerne nu skal til at sælge politik til de unge, som noget, som de kommer til at udvikle sig helt vildt meget af som mennesker, og selv også udlevere deres eget privatliv til de unge. Og så kan man måske spørge, skal jeg så være med til i Vild med Dans og sidde i talkshows og udlevere mig selv som politiker, bare for at overbevise de unge om, at politik er sjov, og jeg er et helt menneske og sådan nogle ting. Og det vil jeg sige både ja og nej, fordi jeg synes selvfølgelig ikke, at man skal sminke politik, sådan så at det bliver spiseligt for de unge, og de unge skal jo også udfordres på den. Altså, det hele skal jo ikke gå op i Facebook-kommunikation. Men samtidig skal man bare heller ikke underkende det her krav, der er til de unge i dag, om at skulle finde sig selv, så de kan træffe de rigtige valg for deres liv. Man kan ikke både kræve af unge, at de skal kunne tage udgangspunkt i sig selv, når de træffer deres valg, men samtidig kræve, at de skal engagere sig i ting, hvor de ikke rigtig kan se, hvordan det vedkommer dem selv. Så jeg tror, at man skal præsentere politik på en måde, så de unge kan se, hvordan det vedkommer deres egen udvikling, og kunne se sig selv i rollen som en, der har indflydelse. Og kodet over for det for mig at se, det er valg. Og ikke som i flere kommunalvalg, desværre, men mere i form af valg, som at man vælger sig til en særlig livsstil. Altså vi ser nu det tøj, vi vælger at gå med, det mad, vi spiser, de rejser, vi tager på, det gadget, vi har af telefoner og alt muligt. Det siger alle sammen noget om, hvem vi selv er. Fordi det er sådan, så at valg, der skaber identitet, det er at kunne sige, at jeg er sådan en, som gør sådan, eller jeg er i hvert fald ikke sådan en, som gør sådan. Det giver en selvfølelse. Og det kan være svært for en 18-årig at skulle forholde sig til alle forhold omkring udlændingepolitik. Men bare alene det at forholde sig, kan, hvis det bliver kommunikeret på en rigtig måde, give en følelse af identitet, og at man har et ståsted som ung. For eksempel, da jeg var ude og snakke med de her unge, så var der rigtig mange af de unge, som jeg selv kaldte vrede unge mænd, for eksempel, som er sådan nogle små intellektuelle spirer, som er vrede på systemet, fordi det er systemets skyld, og det er løftebrud, og de kan alle flosklerne, som det handler om. Og på en eller anden måde, så får de jo også kommunikere noget omkring sig selv, ved at kommunikere, at de ikke er ligesom de kedelige politikere. For eksempel var der en, der sagde, at han havde valgt ikke at gå ind i politik, fordi politikere drøftede ting på et niveau, som var lå under hans. Så
på den måde, så får han jo sagt noget om hans eget niveau. Og han får kommunikeret noget omkring sig selv. Så derfor så tror jeg også, at politik skal serveres til de unge på en måde, så at de føler, at jamen, det siger noget om dem, at de forholder sig til nogle ting. Og der har jeg 3 råd, som jeg ligesom har udarbejdet af at sidde og snakke med de her unge mennesker og se, hvad der gør indtryk på dem. Det ene er ikke så meget, altså man kan så sige, hvis man er lidt ældre, det her, det er jo ikke seriøst, men hvis der er, altså hvad kan man sige, virkeligheden er som den er, man kan jo ikke bare lige sådan lave unge mennesker om. Men man skal måske, når man taler som politiker til unge mennesker, så skal man mere gå op i, hvorfor man siger det, man gør, end lige præcis, hvad det er, man siger. Fordi det er svært, det er, når man er 18 år, skulle forholde sig til alle mulige forskellige forhold. Men det, at vi kan vide, hvorfor er det, at det her det er så vigtigt for dig at fortælle mig, det gør indtryk på de unge. Lars Løkke, han holdt jo et tale på et tidspunkt, hvor han fik rigtig stor vælgertilslutning efter, hvor han fortalte om, han gerne ville støtte kræftforskningen, og fortalte om sin egen mor, som er død af kræft. Og det gjorde et kæmpe indtryk på folk, for pludselig så kunne de jo se Lars Løkke som et rigtigt menneske, der også kan fælde en tåre. Og så det der med at fortælle personlige historier fra sit eget liv. Og det er jo ikke altid, at politikerne synes, det er super behageligt, men det er bare det, der gør indtryk. Sådan en som Lars Carter har været rigtig god til det. Han er jo en kæmpe opbakning for rigtig mange unge med anden etnisk baggrund i dansk, fordi han har fortalt om sit brud med sin muslimske baggrund og hans kamp for at blive integreret i det danske samfund. Og det gør, at de unge med anden etnisk baggrund dansk skal genkende der sig selv i den historie, og så er vejen dertil, hvor Lars Carter er noget ikke så langt. Og så til sidst det her med også at være lydhør over for de unges historier. Altså at politikerne interesserer sig for, hvad er det egentlig, de unge siger, fordi at der er rigtig mange af de unge, jeg snakker med, som havde oplevet at skulle skrive en rapport eller et eller andet, hvor at de havde ringet til en politiker eller til et ministerium eller et eller andet, og så blev afvist, for det var bare 9. klasses rapport. Og det er altså bare sådan noget, der giver en øvefølelse, når man sidder der og gerne vil vise, at man interesserer sig, og så bliver afvist, fordi man er for ung, at det ikke helt er seriøst nok. Man kan godt forstå, at det er et prioriteringsspørgsmål omkring tid, men det at blive lyttet til af en politiker, de unge, jeg snakkede med, der havde mødt en politiker, hvis det havde været inde på Christiansborg, de var jo ved at falde ned af stolen, når de fortalte om det, for det havde været super spændende, og så havde man fået et eller andet, eller snakket lidt med, eller hvad det er. Så alle de her ting, det er jo de 3 ting, jeg har nævnt, det er noget, som gør, at de unge lettere kan identificere sig med politikere ved at få de her personlige historier, det personlige møde, og det personlige engagement. Og det er noget, som jeg tror sammen automatisk vil medføre, at politik bliver mere vedkommende for de unge. At når man kan se, at det kunne jo være mig, han mener, at det er meget godt om mig, ham der politikeren, så begynder det ligesom at interessere sig for, hvad der egentlig bliver sagt. Og det tror jeg kan give en rigtig stærk selvfølelse hos mange unge. Altså styrke til at tro på, at jeg kan træffe valg, som har betydning for mig selv, men også for andre mennesker. Men nu ved jeg ikke, altså nu har jeg jo stået og klappet omkring, hvad unge siger, men der sidder en hel masse unge. Jeg ved ikke, om der er umiddelbart nogle spørgsmål eller nogle ting, hvor jeg siger, det passer simpelthen ikke, sådan er unge altså ikke. Jeg kunne godt komme ind og være med og hjælpe, hvis det er det. Ja, det er meget gerne, tak. Det ville være godt, hvis der var nogen, der ville deltage. Jeg synes, at der har været mange gode ting i det her foredrag, men jeg synes også, der er noget, jeg som ældre ikke synes er så godt. Du skal næsten komme her. Ja. Og det er, vil jeg spørge, hvad I her i salen siger til, at ting, som jeg hører dig, det er, at alt skal have udgang i personlige ting, personlige historier. Og det synes jeg præger tiden så utrolig meget. Jes Dorf skriver om, at han har været for drukken og ulykkelig og deprimeret, og så ser jeg, at det kommer alle forsideaviserne. Det der med, at politikerne også skal være personlige, og Lars Løkke skal græde over, at hans mor havde kræft. Det vil jeg gerne spørge, om der er nogen unge, der har en holdning til anderledes end dig. Fordi jeg vil sige, at jeg synes, det er blevet alt for personfikseret alt sammen. Og jeg kan ikke forstå, at du siger, at der er nogle råd. Jeg kaster det her ud til debat og til politikerne om, at de skal sørge for, at de unge får udgangspunkt i sig selv. De unge skal kunne kende sig selv. De unge skal kunne have alt muligt med sig selv. Hvad fanden i helvede med at tænke på nogle andre mennesker end sig selv?
Er der nogen, der har noget at sige til det her? Ja. Jamen, jeg har for nylig fået at vide, at jeg var den yngste teenager, og nogle 19-årige kendte, fordi jeg dansede jitterbug til 9. klassernes dimittentfest i 8 minutter, hvorefter jeg var ved at tage vejret. Jeg har 2 spørgsmål, specielt til dig. Ja. Jeg ved ikke, om du lægger mærke til, at de fleste politikere, de ifører sig habit og jakkesæt, eller nu hedder stribede helst, og så slips og hvid skjort. Spiller påklædning nogen rolle i forhold til de unge mennesker? Det var det ene spørgsmål. Og det andet spørgsmål, det er, hvis man siger noget, som ikke er inde i folks bevidsthed i forvejen, så bliver man erklæret kontroversiel. Og netop i den her by får man altså meget nemt det rygte, at det du rører ved, det går alligevel i stykker. Hvad er det for nogle mærkelige rygter, der så fægter sig op? Har du nogle bemærkninger til de 2 ting, hvor jeg bliver lykkelig og glad? Mange her i salen trænger ganske meget til at få en lille opsang. Men jeg skal lige høre, for jeg er ikke helt sikker på, hvad spørgsmålet i det sidste er. Jeg har lavet masser af projekter her i byen, som jeg aldrig har knækket med. Det er bare gået over på nogle andre hænder, som fører forskellige. Hvad laver du? Det tør du ikke at vide. Jo. Nå, jeg er udviklingschef i firmaet Learning Lab og i jobbørsen, som fægter os rundt landet over med formålet for mennesker i gang på arbejdsmarkedet. Og vi fægter os med at få folk omstillet til, sådan som arbejdsmarkedet nu er. Så prøver vi i den her by, jeg kan nævne 8 projekter. Nej, tak. Nej. Men der er ingen anden, der er knækket. Det er bare gået over på nogle andre hænder, fordi jeg er blevet for kontroversiel. Men hvad var dit spørgsmål hertil? Det lyder hvordan... Du blandede lige før. Ja, det gjorde jeg ikke. Hvordan fanden får man de der mærkelige menneskers opfattelse af en til at forandre sig? Når de først har fået den idé, at man er kontroversiel. Undskyld, det er en meget personlig sag, du her stiller. Det føles for mig som om, at det er dig selv, du spørger denne smukke unge dame om, hvordan du skal forholde dig til dit omdømme. Ja. Ja, jeg tænker, man umiddelbart skal være psykolog. Jeg er så antropolog. For at svare på det her psykolog, det er jo sådan en, der kan gå ind og se, hvad sker der inde i mennesker. Jeg ser mere, hvad der sker generelt. Men jeg tænker, det er jo meget medmenneskeligt, eller det er en meget menneskelig ting, det her med, at vi er meget observerende på, hvad andre gør, fordi at det kan være en måde, at vi kan finde ud af, hvorfor vi selv gør, som vi gør. Og vi bruger hinanden som en eller anden slags målesystem for ligesom at kunne måle graden af vores egen værdi i forhold til andre. Og det lyder som om, at du stikker næsen frem på nogle punkter, og at der er ligesom mange øjne på dig, fordi måske, jeg ved det ikke, er det ikke, så er ikke en landsby, men er det ikke sådan noget landsby heller? Altså, at du skal du endelig ikke stikke dig for langt frem. Godt, jeg tror, vi skal videre til et mere almindeligt den dejlige vand. Er der nogle af de unge mennesker her, der nu kommer lidt på banen? Elever fra Sorø Akademi, I arbejder med det her. Hvad mener I om det foredrag, vi har hørt? Mener I, at man skal tage udgangspunkt i jer, og hvem vi identificerer jer med, og er det det, der får jer til at interessere jer for politik? Der er en mand hernede. Ja, det jeg egentlig bare ville sige, det var, at jeg oplever tit, at når man skal udfolde sig politisk, altså give sin holdning til kende over for andre, og ligesom være mulighed for at debattere i det, så synes jeg, at vi som unge er blevet for oplært af nutidens politik i at skulle diskutere og kunne lige flæske på hinanden, i stedet for at gøre det demokratisk og virkelig sidde ned og have en ordentlig samtale om det. Jeg føler, at vi som unge ikke lærer politik på den måde, at det er noget, der skal debatteres fra, og det skal ordnes diplomatisk, men i stedet, at man skal kæmpe til sidste blod, sved og tårer, fordi at det er lidt mere en krig for mig, end det er en fredelig forhandling. Så jeg vil egentlig godt vide, hvordan skal vi så oplæres på en anden måde, for at vi kan lære at blive gode til at forstå politik, i stedet for at næsten græde over, at man ikke får sin vilje, som vi ofte gør i Danmark. Jamen, jeg kunne godt tænke mig at høre dit eget bud, fordi jeg tænker, hvor er det egentlig... Jeg tror sagtens på det, du siger. Jeg synes, det er noget rigtigt... Det kan jeg sagtens sætte mig ind i. Hvor er det, du tænker, at man som ung menneske får den opfattelse, at man, hvis man vil sige noget, der handler om politik, så skal man bare kæmpe med blod? Så er det, jeg mener, der, når det bliver for personligt. Altså det der med, når man skal gå ind til eksempel for ens eget liv.
så er det, at man lige pludselig sidder der med sig selv, hvad er det så egentlig, jeg selv mener. Så synes jeg, man skal gå ind og kunne tage et konkret eksempel, uden at blande sig selv ind, altså for eksempel lave en case, og sige, hvad vil du gøre i den her situation? Ikke noget, som du nødvendigvis har prøvet, men noget, hvordan vil du så tænke, og på den måde finde sig selv i politik. Så du kan faktisk ikke rigtig genkende til det her billede, som jeg tegner af, hvad de andre unge havde sagt, altså det her med, at man vil have personlige historier og sådan noget. Nej, okay. Ja, der er en ung herovre. Vi kan se en ung arm. Det er ikke sådan en mormor. Jeg har også en lille kommentar. Nu har jeg selv været meget politisk, siden jeg var 13 år gammel her i Sorø. Og jeg er simpelthen endt med at droppe ud af politik, fordi at jeg også så, at der ikke var den her opbakning blandt de unge i Sorø. Og der sidder altså et par politiske hoveder her, som jeg før har haft snakket med, så de kender mig måske. Men jeg har før været rundt på alle skoler. Jeg har stiftet et ungdomsråd her i Sorø, som desværre ikke eksisterer mere, fordi der ikke var opbakning blandt de unge. Og der oplevede jeg, at det var fordi, at der netop var det her personlige præg, at de unge i Sorø, de kendte mig. Og de ikke havde lyst til at lave politik sammen med mig. De så simpelthen, at der var ikke noget at gøre i Sorø. Amalie, det kan godt være, at du ihærdigt prøver, men du kan ikke komme igennem med noget. Der var ikke nogen, der støttede. Der var ikke par enkelte, men de faldt fra, fordi de gad simpelthen ikke bruge deres tid på det. Og der tror jeg også, det er rigtigt, som du siger med, at de ikke føler, at det vedkommer dem. Og det tror jeg også handler lidt om, hvordan man ligesom lærer det i skolen. Her der lærer vi det jo meget mere sådan, igen tværpolitisk, og meget mere sådan stort set. Og der tror jeg, at i folkeskolen, der bliver man ligesom, der skal man have sin egen mening, og i gymnasiet, der skal man ikke have sin egen mening. Det er ikke det, man ligesom får sin karakter ud fra. Så jeg tror meget, det handler om, at de unge ligesom skal sættes personligt ind i det. De skal lyttes meget mere til, og de skal ligesom få at vide, få en holdning om det her. Du bliver simpelthen nødt til at skabe dig en holdning om det. Så jeg ved ikke helt, hvordan det ellers skal gøre. Hvordan mener du, at de unge ligesom kan blive nødt til at få sig en holdning? Ja, jeg ved ikke, men det har jeg ikke rigtig nogen holdning til, fordi det er jo nogle rigtig gode spørgsmål. Der er nogle skarpe unge mennesker i salen, kan vi høre. Jeg siger bare, hvad jeg havde, hvad jeg havde fået adgang til at vide ved at snakke med de unge mennesker. Men jeg kunne godt tænke mig at vide, hvis jeg må sende stafetten tilbage, hvad var det, der gjorde, at du ikke havde lyst til at lave den måde, du førte politik på, op for at imødekomme dine venners behov? Ja, jeg har forsøgt rigtig mange gange at ligesom kigge på, altså jeg var 13-15 år gammel, det er rigtig svært, når man ikke er meget ældre. Og jeg har forsøgt rigtig mange gange, okay, hvad er det, som de unge de gerne vil have? Indtil jeg til sidst fandt ud af, jamen det er jo ikke det, jeg selv går ind for. Og hvorfor skal jeg tale de unge sag, når det ikke er det, jeg selv går ind for? Så det var ligesom det, der... Jeg er nødt til at sige, at vi nok skal få lejlighed til at diskutere meget mere. Der står en ny på ret til at skal tale. Men der var en til, som jeg synes skal have lov. Der var en, der ramte hånden op før. Men lidt korte spørgsmål, ellers vælter vi hele tidsplanen herovre. Ja, jeg vil gerne spørge en unge antropolog, om hun på sine fællesstudier oplevede en overvejende grad af mistillid til det demokratiske system. Fordi at jeg må indrømme, at jeg tror hovedproblemet i hvert fald for mig, at jeg ikke kan se relevansen for det her demokratiske system, især ikke når det kommer til kommunalpolitik. Ja. Jeg synes, du sætter pinpointer noget, som er utrolig relevant der med det, du siger, fordi der var... Altså, de unge kunne ikke rigtig, de snakker jo om, det har de jo også gjort for de voksne, der er ikke den store forskel, hvem du stemmer på, siger de, det er hip som hap, og egentlig, det er jo ligesom, hvad kan man sige, det kan godt være, at jeg bruger et rigtig færdigt eksempel, men hvis man melder sig på til en fest på Facebook, så kommer ens billede op, yes, hun kommer med, hun kommer ikke med. Der bliver ligesom lagt mærke til, hvad man gør, hvad man ikke gør. Men når man lægger sin stemme et sted, så det er ligesom om det så forsvinder en lille brik, så der er mange unge, der tænker, at det har ikke nogen betydning. Så jeg tror ikke rigtigt, at jeg tror, der er mange unge, der ikke rigtig kan se den store relevans i selv at stemme, fordi de ikke tænker, at det har betydning. Om det er mistillid, ja, det kan godt være, at det er det, men det er ligesom det er et kæmpe system, som de ikke rigtig kan se. Jeg kender det, jeg er nødt til at sige tusind tak til dig. Det var et fantastisk spændende indlæg. Det var godt. Tak.